5, 4, 3, 2, 1. Venstre 3 plus, 40, top plus, hold højre i venstre 4 minus. Og den går derefter i højre 3, der lukker 2, pas på. I venstre 3, 2. Det er venstre 2, der lukker lidt på grus. 40, højre 5. 20, venstre 3, langt, der lukker 2 plus. Den går i højre 3 plus. Det var i højre 3 plus. 200. Til top. Og 100 til højre. 1 på asfalt efter skov. Højre 5 lang. I venstre 5. Og en ny højre 5. Og 40 til venstre 5 over top hop. 120 til venstre 3 plus plus. Den går i højre 3 langt og lukker. Pas på. 40 venstre 4 minus i højre 5. Og 40 til venstre 2 væk. Ud på grus. 120 højre 4. 120 derefter til venstre 4 minus over top. Den går i højre 4 minus. Og den går i top igen. Og 20, pas på til venstre 2, ej skær. Højre 5. 40, højre 2 plus. Det var højre 5 og højre 2 plus. 100 til top plus. 20 til venstre 5. Og 40 derefter til venstre 2 plus, der kan skæres. 20. Top i højre 3 minus. I højre 2 væk ud på asfalt. 300. Venstre 5. 200 til chikane for højre. Til top plus. 100 til højre 5. Og 200 til chikane for højre. 100 højre 4 plus i top plus. Og 20 derefter til højre 4 minus i venstre 3. 40 top plus og 40 højre 3 plus plus. 160. Venstre 4 plus. 160 igen. Venstre 5. Og 200 til venstre 4 plus. 300 til chikane for højre. Det var 300 til chikane for højre. 200 højre 3 plus, den er smal og ujævn. Og 60 til venstre 2 plus, ej skær. 40 top og 20 højre 2 smal, der er løs. 40 venstre 3 plus plus, der er lang. 60 top plus, der hopper. Og 60 igen. Det var 60 top plus, der hopper. 60 igen til top plus i højre 5. Og 100 til top plus, der hopper. 60 til top plus, 160. Til top plus i højre 5. 40 top plus, ned til top minus i højre 4 minus, pas på. 60 venstre 3 plus plus. 80 top plus. 100 venstre 3, venstre 5 i højre 3 minus, der lukker. Pas på. I venstre 3 skær lidt. I højre 4 skær. I venstre 2 plus plus. I højre 4. I top plus i venstre 5. Og i højre 5. 160 højre 3 minus. I venstre 3, der lukker 2 plus. 260 højre 2 løs. Og der går vi i mål i højre 2 løs.
kiggede sgu luften på den top opper der. Ja. Kæft, hvor det støver ind igen, mand. 5, 4, 3, 2, 1. 60 venstre, 3 plus plus. 80 til venstre, 5 i højre, 5. 100 venstre, 5 i højre, 5 minus over top. Og 120 til venstre, 4. 20 højre, 2 minus. Sorry, jeg tabte lige en næsten her. I venstre 2. 80 top plus. 60 venstre 2 plus plus. Den går i højre 3 plus, der er lang og lukker lidt. 120 venstre 5. Det er 120 til venstre 5. 80 højre 5 i venstre 5 minus. I top plus hold venstre og 160 hul i vej. Det er 160 til hul i vej. 80 til højre 3 plus. Det går i venstre 5. 80 højre 5 i venstre 3 plus plus, der er løs. 200 til chikane fra højre. 60 højre 5 over top i højre 4 og i venstre 4 minus. 120 top plus. 100 til højre 5 og 260 til venstre 5. 160 højre 3 plus plus, der er lang. 80 venstre 4 plus, der er lang og åbner. 160 top plus og 200 til chikane fra højre. 200 højre 5 og 200 igen til top plus i højre 5. 40 til top plus. 60 til højre 5 og 80 til top minus i højre 3. Der går i venstre 3. 40 chikane højre. 40 top plus. 80 højre 2. 40 til venstre 2 minus. 20 højre 3 på grus. 20 venstre 2. 80 top plus. Og 120 til mål. Fem, 4, 3, 2, 1. Venstre 4 over top. 40 til højre 4 minus over top. Skær lidt. 200. Venstre 4, der kan skæres. 60 top plus og 20 højre 4 minus. 40 til venstre 4 plus over top hop. 200 til top minus. Du har top minus i højre 3 plus plus. Der går i venstre 4 minus. 40 top plus. 100 top plus. Og 100 til højre 3 plus. Der kan skæres lidt. 120 top plus. 40 top. Og 40 til top i højre 3. Der går i venstre 2 plus. 260. Venstre 2 på toppen. Du har venstre 2 på toppen. 40 til venstre 5. Og 40 til højre 3 minus. 120 til top plus. Hold venstre. Kom nu. Ja. Top plus hold venstre. 160 top plus i højre 5. Og 200 til chikane for højre. Den går i top plus. 160 venstre 5. 60 højre 3 minus. I venstre 3 plus plus, der er ujævn. 80 top
plus. 80 top plus i top plus. Og 100 højre 2 minus. Til chikane fra højre. Højre 4 lang. 200. Venstre 5 minus. 120 derefter til venstre 2 plus. 60. Højre 4 i top plus. Wow. Højre 4 i top plus i venstre 5. Og 40 til top i venstre 4. 100 til højre 4 minus. 120 højre 3 plus plus, den er lang. Og 80 derefter til højre 2 plus, der er bred. Går i højre 5 lang. 100 top plus. 120 til venstre 3 plus plus. 40 top plus. Og 200 til højre 5 lang. I venstre 5 lang. I højre 5 lang igen over top. Og i venstre 5 og i top minus 20 højre 1. Helt ramme. Den går i venstre 3. 60. Højre 5. I venstre 4 plus over top fuld. I højre 5. I top og i venstre 4 minus lang, der åbner. I højre 5 over top fuld gas i venstre 5. Og 40 til højre 5 over top. Pas på, den lukker 4 minus. 80. Top plus i højre 5. I venstre 5. Og i højre 3. I venstre 4. I højre 5. Og 40. Venstre 4 minus. Pas på, skærer lidt. 120. Top plus. 80. Højre 3 minus. I venstre 4. Lang fuld. 80. Det var venstre 4 lang fuld. Og 80 til top plus. I venstre 4 lang. Pas på, den lukker over top. I højre 4 minus. 60 venstre 4 plus fuld. I top plus. Og 20 højre 3 plus. Den går i venstre 3 plus over top fuld. I højre 5. I venstre 5. I højre 5. 120 højre 2 minus. Så er vi på ny omgang. 100. Højre 4 minus over top skærer lidt. 200. Til venstre 4 skærer. 60. Top plus. Og 20. Højre 4 minus. 40 til venstre 4 plus i top hop. 200 til top minus. I højre 3 plus plus. I venstre 4 minus. 40 top plus. 100 top plus. Og 100 højre 3 plus. Skærer lidt. 120 top plus. 40 top. Og 40 igen til top i højre 3. Den går i venstre 2 plus. 260. Venstre 2 på toppen. Venstre 5. Og 40 højre 3 minus. 120 til top plus, hold venstre. Og 160 derefter til top plus igen. Der går i højre 5. 200 til chikane fra højre. Der går i top plus. 160 venstre 5. Og 60 til højre 3 minus. I venstre 3 plus plus, der er ujævn. 80 top plus. Og 80 top plus i top plus. Og 100 til højre 2 minus. 500.
160 højre 4 lang. 200 til venstre 5 minus. Og 120 derefter til venstre 2 plus. 60. Højre 4 i top plus i venstre 5. Og 40 til top i venstre 4. 100 højre 4 minus. 120 højre 3 plus plus, der er lang. 80 til venstre 2, den er bred. I mål, ja. Ja. Det var venstre 2 bred. 100 til mål. Godt kørt, Kent. Ja, det ved jeg ikke, hvad det er. Der har du 7:35. 5, 4, 3, 2, 1. Her. Venstre 3 plus, 40, top plus, hold højre. I venstre 4 minus, som går i højre 3, der lukker 2 plus, pas på. Den går i venstre 2, der lukker lidt. Ud på grus. 40, højre 5. 20, venstre 3, lukker 2 plus. Det var venstre 3 langt, lukker 2 plus, i højre 3 plus. 200. Til top. Og 100 derefter til højre, ikke på asfalt efter skov. Den går i højre 5 lang. Og i venstre 5. Og i højre 5 igen. 40, venstre 5 over top hop. 120 til venstre 3 plus plus. Det var venstre 3 plus plus. Den går i højre 3 langt og lukker. Pas på. 40 venstre 4 minus. I højre 5. 40 venstre 2 væk. Ud på grus. 120. Højre 4. 120 til venstre 4 minus over top. Den går i højre 4 minus. Og i top igen. Og 20, pas på til venstre 2 minus, ej skær. I højre 5. 40, højre 2 plus. 100 top plus. Og 20 til venstre 5. Og 40 til venstre 2 plus, der kan skæres. 20. Top i højre 3 minus. I højre 2 væk fra asfalt. 300. Til venstre 5. Og 200 til chikane fra højre. Til top plus. Og 100 til højre 5. 200 derefter til ny chikane for højre. Højre 4 plus i top plus. Og 20 til højre 4 minus i venstre 3. 40 til top plus. Og 40 til højre 3 plus plus. 160 til venstre 4 plus. 160 venstre 5 og 200 til venstre 4 plus. 300 derefter til chikane fra højre. Højre 3 plus. Den er smal og ujævn. Og 60 derefter til venstre 2 plus. Ej skær. Det var ej skær. 40 top. Og 20 højre 2 smal, der er løs. 40 venstre
venstre 3 plus, plus der er lang. 60 til top plus, der hopper. Det var top plus, der hopper. Og 60 derefter til top plus i højre 5. 100 igen til ny top plus, der hopper. Og 60 til top plus. Og 160 til top plus i højre 5. 40. Top plus til 100. Top minus i højre 4 minus. Pas på. 60 venstre 3 plus plus. 80 til top plus. 100 til venstre 5 i højre 3 minus. Der lukker. Pas på. Den går i venstre. Den går i venstre 3, der skærer lidt. I højre 4, der kan skæres. I venstre 2 plus plus. I højre 4. I top plus. I venstre 5 og i højre 5. Og 160 til højre 3 minus. Den går i venstre 3 langt og lukker 2 plus. 260. Højre 2, der er løs. Det var 260 til højre 2 løs. Og den højre 2 går vi i mål. Det er svært, det der, du. Ja, det er sgu svært. Hvad sagde den? 5.064 har jeg. 5, 4, 3, 2, 1, 5. 60 venstre 3 plus. 80 venstre 5 i højre 5. 100 til venstre 5 i højre 5 minus over top. 120 til venstre 4 og 20 til højre 2 minus. I venstre 2. 80 top plus. 60 venstre 2 plus plus. I højre 3 plus, der er langt, der lukker lidt. 120 venstre 5. 80. Højre 5 i venstre 5 minus. I top plus hold venstre. 160 til hul. Og 80 til højre 3 plus. Der går i venstre 5. 80. Højre 5 i venstre 3 plus plus, der er løs. 200 til chikane fra højre. 60. Højre 5 over top. I højre 4. Der går i venstre 4 minus. 120 top plus. 100 højre 5. Og 260 venstre 5. 160 højre 3 plus plus, der er langt. 80 venstre 4 plus, der er lang og åbner. 160 til top plus. Og 200 til chikane fra højre. Højre 5 og 200 igen til top plus i højre 5. 40 top plus, 60 højre 5 og 80 til top minus i højre 3. Der går i venstre 3. 40 chikane fra højre. 40 top plus og 80 højre 2. 40 venstre 2 minus. 20 højre 3 på grus, og 20 derefter til venstre 2. 80 top plus. Og 120 til mål. Det er så også, da det sidste stykke grus der. Hvor man er helt nede i fart, det mister man på. Ja.